Det var dog en abnormt stor hånd. Får jeg den, mens jeg snakker? Ja. Hej, jeg hedder Kåre Dybvad. Jeg skal læse nogle kommentarer op, som er skrevet til mig på sociale medier, og jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvad det er for noget. Så nu prøver vi. Tillykke med det. Så skidt være med miljø og natur. Ja, skal jeg kommentere på det? Hvad fanden? Ja, det er Amager Fælled, tror jeg. Men han er sur, han er uenig i, at jeg synes, det var godt, at vi fik bygget 500 billige boliger på Amager Fælled. Flot, altid nice at se dekokratiets modstandere vinde. Fucking sosse. Det lyder som en svensk film. Fucking sosse. Det kan være, den kommer på et tidspunkt. Hvor er det ren børnehave, det her? Om det er Pamperpartiet, Bondepartiet eller andre, så er det patetisk, at man altid skal udstille og kritisere andre. Og det er jo også en kritik. Jeg tror, Pamperpartiet, det er mit parti. Og så Bondepartiet, det må være Venstre. Men jeg ved ikke, hvad de har svaret på her. Jeg sagde, partiet er billigt til salg og dybt afhængig af DKP. Jeg tror, det er Enhedslisten, han mener. Dybt afhængig af. Jeg tror ikke, Enhedslisten ser det på den måde altid i hvert fald, men nogle gange kan det selvfølgelig være rigtigt nok. Og så er der Mette her, der har lavet en bræk. Smiley, det er også en klassiker. Det er svært at svare på. Jeg tror, ja, så har man i hvert fald fået udtrykt sig sådan nogenlunde præcis. Men mindre hun selvfølgelig er syg eller et eller andet, det kan selvfølgelig også godt være. Du bluffer, Dybvad. Måske skulle du komme ud til os i afdelingerne og møde virkeligheden. Og det er jo også en klassiker på sociale medier, det der med at møde virkeligheden. Jeg synes, jeg kommer meget ud i virkeligheden, men jeg tror aldrig, man kan som politiker kan komme. Altså, jeg tror altid, man vil blive mødt af det der med, hvis folk er uenige, så vil sige, det er fordi, du ikke kender virkeligheden. Men jeg kan godt mærke, at når man er fuldtidspolitiker og sidder, også som minister især, så kender man den dårligere og dårligere for hvert år. Så nogen skal betale for andres billige boliger. Det tror jeg handler om, at jeg på et tidspunkt sagde, at nu skulle der være billige boliger på Strandvejen, og så nu der simpelthen blevet bygget nogle boliger op på det gamle Charlottenlund Slot i en af deres bygninger, og det er der nogle borgerlige, som synes, at det er simpelthen for meget. Ja, jeg synes jo, det er godt, at der kommer nogle billige boliger, også de steder, hvor det er dyrt at bo. Der er vi simpelthen bare uenige. Der er brug for billige boliger, som almindelige mennesker har råd til at bo i. Jeg skal hilse at sige, at vi ved godt i Køge, at der mangler over det ganske land. I Køge går udviklingen så stærkt, at der er. Jeg tror ikke, det er, fordi vi er så uenige egentlig. Jeg ved ikke, om han er sådan her utilfreds. Jeg er i hvert fald enig i det, han skriver. Så bliver træt af al den snak om, hvor godt det går. For hvem? Ikke for de hjemløse. Der er noget, der ikke stemmer. Det er jeg ikke enig i. Jeg er meget sød i det. Jeg synes også, jeg har berøring med danskers virkelighed. Men det er klart, det er jo et problem med hjemløshed. Det er det, og det er det stadig. Og vi gør, hvad vi kan for at løse det. Men jeg forstår godt, at folk er utålmodige, fordi det er simpelthen en vigtig problemstilling. Vi prøver at gøre det så godt, vi kan. Maja Tøserne synes, altså du ligner Clint Eastwood. Jeg kan ikke lige se referencen der, men jeg håber ikke, det er, altså, Clint Eastwood. Jeg tænker, det er nok en af de ældre film, trods alt. Jeg ved ikke, om det er den nyeste der. Der er han også, det tror jeg, han er over 90 efterhånden. Men jeg tænker sådan noget High Noon, eller nogle af de der gamle. Er han med i High Noon? Husker jeg forkert? Mage til populistisk vrøvl skal man lede længe efter. Tænk, at du og regeringen vil bruge transformation af sølle 30 lejligheder i en statsejet ejendom, som eksempel på mere diversitet og billig boligmarked. Hvor herre bevares. Og så fire bræksmejlere. Så enten har han meget dårlig mave, eller også har han meget utilfreds med det, som jeg har lavet politik. Men det handler om de her boliger ude på Strandvejen. 30 studieboliger på Strandvejen i Charlottenlund. Og det er Henrik ikke enig i. Han synes, det er noget populistisk luder, og symbolværdien er helt i top, så det, der tror jeg bare simpelthen ikke, vi bliver enige, uanset om hvor meget dialogkaffe vi drikker undervejs. Hvordan går det med centralisering af befolkningen? Hvor mange statslige luksus- og superluksusproblemer har den nuværende regering af jeres kulsorte centraliseringsstøttepartier centraliseret til deres København? Claus har skrevet mange kommentarer på min Facebook, og han er meget fast støtte til decentralisering. Det fremgår også af hans kommentar her. Og jeg vil sige, jeg tror aldrig, jeg kan komme helt hen der, hvor han vil være tilfreds, men jeg prøver jeg til, eller jeg arbejder for mange år, prøver på en eller anden måde også at trække i den retning, men han holder mig altid lidt til, så er jeg altid for, at uanset hvad, så hvad hedder det, så mener jeg ikke, at der er sket nok, men han er ambitiøs, og det skal man også have point for. Det er endnu mere mærkværdigt, at du er minister. Der må have været en eller anden grund til, at blive det, men jeg synes i hvert fald selv, det er spændende. Kan se, at Socialdemokraterne har hovedet op i deres egen ananas. Jeg tror, at man ville sige, at man havde hovedet op i sin egen bagdel.
Og så vil man sige, at man havde ananas i egen juice. Det er ligesom kombinationen af de to udtryk, han på en eller anden måde formår. At man har hovedet op i egen ananas. Man forstår, hvad han mener. Men jeg tror, det er lidt en bastard mellem nogle forskellige ordsprog. Man er ikke normal, hvis man synes godt om Socialdemokratiets politik. Det rigtig sidste er enig i. Det første er jeg uenig i. Jeg tror godt, man kan være normal oven i hovedet, der samtidig synes godt. Ellers så har vi i hvert fald cirka en fjerdedel af befolkningen, som ikke er normal oven i hovedet. Det vil alligevel også på en eller anden måde være ret mange, men det vil selvfølgelig godt være, han er ret. Det var dog en abnormt stor hånd. Skal vi sammenligne? Skal der være en tændstiksæsk? Jeg har også større hænder end de fleste, men jeg har også mødt mennesker, der har større hænder end mig, så ja. Men det meste er jo savligt, og folk, der sådan, altså substantielt er uenige med os om nogle ting, eller synes, at noget skal gøres bedre. Det bliver man jo kun klogere af at tage imod. Tak fordi, at du kiggede med. Og hvis der er nogle kommentarer, som jeg ikke har svaret på, som du har undret dig over, eller som du gerne vil have svaret på, eller jeg måske slet ikke har svaret på inde på Facebook eller Twitter, hvor det er henne, så bare skriv dem ned i kommentarfeltet, så kigger vi på det. Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg tror, Idas kommentarer er måske sjovere.